Den er livlig, hva'? Vi kan ikke bunde her. Det var lige rart lige at komme i. Fuglelort. Godt reddet. Og du kan stå. Shit. Hvad skete der? Det ved jeg ikke, men lad være at prøve at ramme bunden her. Den er så blød, at du ryger igennem. Åh! Wow, det er koldt! Heh.
Er det ikke så galt? Ja, ja, så. Så fuck dig! Jeg kan heller ikke lige se det. Oh!